Velkommen her til kanalen Lokal Videonyt rundt omkring i Assens Kommune, hvor vi denne gang har haft besøg i studiet af den lokale foredragsholder, historiker og journalist Henning Frantzen fra Aarup. Henning rejser land og rige rundt med sin spændende foredrag, hvor han på en medrivende, rørende, men også humørfyldt måde fortæller om nogle af Danmarks historiens grimmere sider. I et af hans foredrag fortæller blandt andet om den lokale gullaschbaron fra Assens, Harald Plum, som i 1929 skød sig selv en kugle for panden, efter han 2 gange var gået ned med Transatlantisk Kompagni, hvilket var medvirkende årsag til, at Landmandsbanken, i dag Danske Bank, var kollapset. Hør mere om denne og flere andre rørende og alvorlige ting fra Danmarks historie, når Henning om et øjeblik introducerer hans foredrag. God fornøjelse. Bættefanden var kun 145 cm høj, men bestemt en stor sløgel. Det samme var Lorenz Meyer og hans elskerinde Petronillen, der havde let til kniven og brændte børn på en bilæggerovn. Alle 3 grumme røvere for Rold, som huserede i første halvdel af 1800-tallet. Bandekriminalitet er på ingen måde en ny svøbe, og dette foredrag handler om bandekriminalitet fra middelalderen op til besættelsestiden 1940-45. I vil møde et broget persongalleri som Jens Langkniv, Thyra Boløkse, Dåse Marie, Lars Told, Delle Frederik og Charles Femøre, Skrubskideren og Karen Spidsmus. I vil også høre om tater, stimænd, natmænd, rakker og andre uærlige mennesker, som levede uden for lands lov og ret. P.A. Alberti, Danmarks netop afgåede justitsminister, meldte sig 8. september 1908 til politiet for at have begået bedrageri og falsk for i nutidskroner mere end 1 milliard. I 1929 skød gullaschbaronen Harald Plum sig en kugle for panden. Han havde 2 gange gået ned med Transatlantisk Kompagni. Foredraget handler også om små fisk som champagneskrædderen og Jens Asger Bæk, der i 1891 tog fusen på flere københavnske åerkale i sådan en grad, at der kom en revyvise og en tur i Brummen ud af det. En anden bandit var den storpralende smuglerkonge Bent Ricardo, som dengang i 1960'erne blev en folkehelt. I dag ville vi sige reality-stjerne. Sidst, men ikke mindst, for de mange falske grever, der førte sig frem efter 1950, fyldig omtale. For om nogen har disse slyngner snydt og bedraget sig til millioner og atter millioner, indimellem til stor morskab for omverdenen. Det er ikke nyt, at en regering vil have os danskere til at arbejde mere og længere, som i 2023, hvor Store Bededag blev sløjfet. I 1770 der hed det helligdagsreduktion. Med et pennestrøg fjernede Christian den 7. 11 ud af 22 helligdage. Den historie og den om Store Bededag fra 1686 har fået plads i foredraget. Det samme har Mors Dag, som vi herhjemme kan takke fars dreng for, og I skal høre, hvorfor der kom nikål, skidenæg og grød på påskebordet. Og om fastelavn, hvor danskerne længe slog levende katte af tynden, og på hesteryg rykkede hovedet af ophængte levende gæs. Foredraget om kølmisse, påsken, pinsen, morsdag, farsdag, Valborgbluse, Mikkelsdag, Grundlovsdag, Veterandagen, 1. maj, 8. marts, Skuddagen og Halloween med flere er et mix af historiske facts, tegninger, fotos og skrøner. De gamle nordboer drak jul til Frej og Odins ære.
Senere fik julen karakter af karneval, præget af druk og vold, og det fik kongemagten til at reagere. Skiftende konger, bakket op af fromme kristne, greb i 1600-1700-tallet flere gange ind over for de populære julestuer, som havde det ved at udarte til svirgilder med erotiske eskapader og froseri. I begyndelsen af 1800-tallet blev grunden lagt til den kristne danske familiejul med god mad, dans som juletræet og gavegiveri som de centrale. Kunstnere tog julen til sig, og det samme gjorde industrien, som så julen som en chance til at masseproducere julegaver, julekalender, julepynt, juleøl og julesnaps. Og vi tog juleskikke fra Sverige, USA, Tyskland og England til os, og glemte helt, at det er importvarer. Racehygiejnen hærgede i Danmark i 1900-tallet. Forskelle i individers, racers og klassers evner skyldtes nedarvede faktorer, mente blandt andet den socialdemokratiske minister K.K. Stanke. Og da middelklasseforældrene var begyndt at føde færre børn, mens arbejder- og bondebefolkningen fortsat aflede massevis af børn, frygtede mange, at Danmark ville blive oversvømmet af undermåler, minusindivider og defekte. Løsningen blev de 2 øanstalter. Livø for antisociale og kriminelle åndssvage mænd, og Sprogø for de seksuelt løsagtige åndssvage unge piger og kvinder. Og åndssvage, sindssyge, psykopater, epileptikere og alkoholikere måtte ikke længere gifte sig, og man indførte sterilisation og kastration, mens aflivning blev diskuteret i Danmark og praktiseret i Tyskland. Foredrag dykker ned i udvalgte mænd og kvinders historier, og navnlig om deres ophold på Livø og Sprogø. Dansk børneforsorg fra middelalderen og frem til nye, bedre tider slog igennem i løbet af 1900-tallet, handler dette foredrag om. Christian den 4. ville det godt med sit børnehus. Børnene skulle have god og rigelig mad, opdrages til at blive gode kristne medborgere og lære et håndværk. Virkeligheden blev en ganske anden. Dødeligheden var på 50%, og kun ganske få fik et job. Samme sørgelige historie kan siges om mange børnehjem og opdragelsesanstalter, der i anden halvdel af 1800-tallet i stort tal blev opført af især filantropiske og missionske selskaber og foreninger. Ofte var der langt fra idealerne til dagligdagen, som kunne bestå af tørre tæsk, hårdt arbejde, tarvelig kost og et udtalt fravær af kristen næstekærlighed. Selvom overgrebene har været mange, er der også gode historier, der viser, at indgreb, nye forstander med mere kunne ændre radikalt på forholdene. Foredraget Min farmor og de andre faldne kvinder tager afsæt i den 23-årige Ane Marie Christine Jacobine Sørensen, min farmor, som i 1904 fødte en sund og velskabt datter, uden at være og uden at blive gift med barnets far. Det var en stor skam, så hun overlod datteren til sine forældre, forlod Vendsyssel og slog sig ned i Aarhus. Foredraget handler også om de kvinder, der havnede på samfundets bund, som foragtede enlige mødre, kaldet faldne kvinder. Nogle af dem fødte deres børn i det skjulte og slog dem måske oven i købet ihjel. Senere blev det almindeligt at få fjernet fostret hos en kvaksalver. Også disse kvinder risikerede at komme i fængsel. Historien om den enlige mor fortælles gennem en række kvindeskæbner fra 1700-tallet og op til midten af 1950'erne.
Kriminalpolitiets opklaringsarbejde undergik en revolution omkring 1900, hvor fingeraftryk, politihunde, fotos, skrivemaskiner og alarmeringsapparater blev almindelige. Først mange år senere kom EDB og DNA-test til. Så der skete meget i de cirka 80 år, som foredraget spænder over. I får blandt andet historien om flugtkongen Lorentzen, som gravede en tunnel under Horsens tugthus. Danmarks historiens første bankrøveri, som gik ud over Københavns Bank tilbage i 1913. Rovmordet i Kompedal Plantage, hvor politiet var oppe imod en stædig løgnhals af morder. Bombemanden fra Gladsaxe, som i 9 måneder omkring 1978 spredte skræk og rædsel i Storkøbenhavn. Foredraget vil blive krydret med korte omtaler af politiets historie, straffelovene og afstraffelse gennem tiderne, det vil sige fra pisk og brændemærkning over gabestok til fængsel og samfundstjeneste. Slyngner, sjovere og gravrøver er true crime fra det skumle gamle Danmark fra 1790 til 1930. Politiets muligheder for at opklare forbrydelser begrænsede sig langt hen i 1800-tallet til undersøgelse af gerningsstedet, afhøringer, efterlysninger og udlovelse af dusører. Og så blev det ikke just bedre af, at politibetjenten ofte var få, uduelige og fordrukne. Det er den røde tråd i historien. Som i den om Snorre John, der åd bevismaterialet, men alligevel røg i spjældet. Om rovmorderen Anders Sjællænder, som dømtes til døden, men først i 3. forsøg fik kappet hovedet af, og om konen fra Ladby ved Kerteminde, der forsvandt en sommersøndag i 1926. Om gravrøveren på Assistenskirkegård i København, der nær var blevet lynchet. Om opklaring af en mere end 150 år gammel mordgåde, og om frygten for at blive begravet skindød. Uha, uha, for pokker da, jeg gyser ved bare tanken. Foredraget tager udgangspunkt i oplevelser og erindringer, som kvinder har haft om deres påtvungne ophold på de falsterske opdragelsesanstalter, Gundslev Pigehjem og Hjortebjerg Skole. I vil høre om en hverdag med hårdt arbejde, tarvelig kost, slidt og gammelt tøj, psykiske overgreb som ekstrem lunefuldhed og ydmygelser, samt fysiske overgreb som tæsk og indespærring, men også at den onde verden kunne blive god, takket være forstanderskifte og en ny kurs. Peter Sabro, der rejste et utal af børnesager, har også fået plads i foredrag med sin vasse kritik af forholdene på pigehjemmet Hebron. Disse skæbnefortællinger sættes i historisk relief, i det jeg fortæller om børneforsorg fra middelalderen frem til vedtagelsen af bistandsloven i 1976.